Jeg hedder Mads Østerlund Knudsen og arbejder for Danish Agro Machinery, som er klageimportøren i Danmark. Og jeg arbejder som det, der hedder serviceinspektør og hjælper vores mekanikere ud ved forhandlerne, hvis de har udfordringer, de ikke kan komme i mål med selv. Når vi snakker om snitteren her, så findes der en mulighed for at give snitteren om, som mange ikke tænker over. Og det er en anbefaling at bruge den omgearing, det vil sige nedgearing af snitteren, når man høster raps. På den måde så får snitteren bedre fat i rapsplanten og trækker den ned i snitteren og får den spredt ud. Og det gøres nemt, og på de fleste maskiner så er det en mekanisk omskiftning. Det er også muligt at få en hydraulisk løsning som tilvalg. Men vores snitterrem, den sidder med en remstrammer her og et håndtag til at løsne. Og det er løsnet her, og så åbner vi sideskærmen op. Og så får vi muligheden for at flytte den dobbeltsporede rem herover på næste spor, og så er snitteren gearet ned. Det næste vi så skal, det er at geare radialfordeleren op, sådan at den stadigvæk kan sprede materialet ud i fuld arbejdsbredde. Og det gør vi med at løsne den her, og på samme måde som den anden, flytte den over på et spor. Når vi så skal skifte om til at køre hurtigt igen, så skal vi starte med at geare radialfordeleren om, inden at vi geare snitteren om. Det var turen rundt omkring snitter og radialfordeler. Tak fordi I fulgte med.